Goddag. Du ser en video med filosofen Asger Trier Engberg, og emnet for denne video er et emne, som har interesseret mig rigtig meget her på det sidste, og som jeg har nørdet meget med, som sådan nogle filosofer som mig jo gør, nogle gange finder på at beskæftige sig med mystiske ting. Og det jeg virkelig har interesseret mig meget for, det er den fantastiske middelhavskultur, den fønikiske kultur. Og hvem var de her fønikere egentlig, og hvorfor er de interessante? Altså de var et semitisk folk, altså af samme stamme som jøderne og araberne og assyrerne og den slags. Altså et folk, som kom fra omkring Mellemøsten. Og de havde været der, hvor den europæiske civilisation langt hen vejen blev udviklet. For det skete faktisk dernede i Mellemøsten. Vores skriftsprog, bystaten som idé, matematikken, geometrien og mange andre grundlæggende elementer i den europæiske civilisation blev udviklet for et sted mellem 7 og 8.000 år siden, i det vi i dag jo nærmest bare kender som sådan, hvis jeg siger Babylon, så er der nogle klokker, der ringer, men Babylon var i virkeligheden bare en hovedby, assyrisk hovedby i den mesopotamiske civilisation, som disse fønikere var meget tæt på. Det der egentlig skete var, for mig at se, efter at have studeret det, at fønikerne tog denne fantastiske civilisation, som er blevet udviklet i Mesopotamien, og spredte den op langs Nordafrika i en kolonisation af det, op til Spanien og Sicilien og Malta. Og der bosatte de sig, og deres hovedby hed Karthago. Der skete desværre det for de uheldige fønikere, at de kom op og slås med romerne. Og romerne var langt mere primitive i virkeligheden, end fønikerne var, men de var bare rigtig gode til at slås. Det kan vi ikke det kan der vist ikke være nogen tvivl om. Det kunne det der med at slås. Og der var fønikerne i virkeligheden et meget civiliseret folkefærd, som egentlig ikke havde lyst til at slås, men kun gjorde det, hvis det var, at de skulle, og i øvrigt så brugte lejetropper til at slås med. Men altså, det kulminerede i det, man I måske har hørt om i Årlev, eller et andet sted, som var de puniske krige. Først var der en slåskamp mellem romerne og fønikerne, og så var det sådan, at den meget konservative Barca-familie, fønikiske familie Barca, sendte nogle af sine sønner til Spanien, og koloniserede faktisk dele af Spanien, for med de ressourcer at kunne matche Rom. Og hovedpersonen i det drama var fønikeren Hannibal. Fønikerne var meget berømte for, og er stadig meget berømte for, at de brugte krigselefanter. Det der skete var, at Hannibal efter at have bygget en relativt stor hær op, gik ind i Italien. Han var en blændende hærgeneral, og det han gjorde, han fik faktisk fragtet sin hær op over Alperne og ned i Italien, hvor han med sin fantastiske, geniale krigsstrategi fik slået adskillige romerske hære. Han var genial, og han havde nogle meget dedikerede tropper med sig. Det var faktisk sådan, at det var lige før, at han fik knækket Rom faktisk. Han var meget tæt på. De var meget bange på ham. Og kun fordi romerne virkelig viste mod og sammenhængskraft, så lykkedes det dem at holde sammen på det hele. Og til sidst sendte de så en meget stor romersk general afsted, først til Spanien. Det var en gut, der hed Scipio Africanus, kommer senere til at hedde, fordi han havde erobret Afrika. Og så ned til det kartaginiansiske rige, som lå i Nordafrika, det der i dag er Tunis. Det var hovedcentret, og slås med dem dernede. Så det endte med, at fønikerne kaldte Hannibal tilbage til
Karthago, og der mødtes de så, disse to geniale hærledere i kæmpe slag, hvor der på den ene side stod mange krigselefanter, og på den anden side stod Scipio Africanus, fantastiske trænede romerske soldater. De mødtes, og det endte med, at Hannibal, han tabte første gang faktisk. Det var første gang, han reelt tabte. Hvorfor er det interessant? Jo, det er interessant, fordi at for eksempel så er det helt tydeligt i det værk, jeg har læst af en græsk historiker, der hedder Polybius, at romerne kopierede faktisk de fønikiske skibe. Det man senere betragtede som romerske skibe, var i virkeligheden en kopi af fønikiske skibe. Altså nogle fantastiske skibe med årer, der sad sådan i lag. Der kunne være 3, 4 og 5 lag. De var meget avanceret for den tid, og de havde sådan nogle spyd i foran af skibet, som de sådan kunne sådan sejle ind i de andre skibe med. Og sådan. Det var den måde, man tog og slog dengang. Men en anden interessant ting, det er, at hvis man kigger på den romerske arkitekturtradition, så viser det sig, at en af de første arkitekter, faktisk den man nærmest betragter som grundlæggeren af den romerske arkitekturtradition, var føniker. En anden interessant føniker er ham, der starter den stoiske filosofiske tradition, som var meget indflydelsesrig om. Og ja, altså langt hen ad vejen er den romerske kultur sådan i mange af grundelementerne faktisk fønikisk. Altså det der romerne var fantastiske til, det var, at de var fantastiske til at kopiere. De var rigtig gode til at tage elementer fra andre kulturer og inkorporere dem. Det er deres eget. På den måde var de ikke snobbet. Så det er det. Altså en næsten glemt kultur, semitisk kultur, som kunne være interessant og spændende at grave frem igen. Fordi det der var interessant med dem, det var, at de rent faktisk fungerede i deres system, deres bystatssystem med senat og så videre. Det fungerede meget lang tid, uden at korrumpere. Som jo desværre er et af de problemer, vi har med vores system i dag. Det er jo, at vores system ikke rigtig fungerer. Det er godt i gang med at korrumpere. Og der har fønikerne, tror jeg, også noget at lære. Blandt andet så havde de det her med, at de havde dommere som ledere af byen. Og det synes jeg, der egentlig var meget skægt og interessant vinkel på det. Hvorfor dommere? Men sådan er der så meget. Men altså, en smuk kultur, som i virkeligheden er bagklangen af det, der er bag ved vores kultur, er en af de vigtigste rødder for vores kultur, som er den fønikiske, og spændende, synes jeg. Tak fordi du ville kigge og lytte, og jeg kommer tilbage igen med en anden video. Tak skal du have.